C25-16 kommer med muligheden for at oprette bankkonti med automatisk bogføring ned til finansen. Fordelen ved at oprette en decideret bankkonto er, at man kan oprette den for valuta og følge bevægelserne både i valuta og danske kroner samtidig. For at oprette en bankkonto går vi ned i Finans og under Bankkonti. Her kommer systemet som standard fra Inventor IT's side af med disse to muligheder som standard. Har man lyst til at oprette nye, så skal man blot trykke ny. Vi vil gerne oprette en eurokonto i dette eksempel. Bankregistreringsnummer og kontonummer udfyldes. Og under bogføring skal vi vælge en valutakode. Vi vil oprette en eurokonto, så vi vælger euro. Det sidste vi skal bruge er en bankbogføringsgruppe. Standardsystemet kommer med en DKK. For at oprette en ny kan vi blot lave opslag og sige ny. Vi kalder den euro, og den skal jeg referere til eurokontoen 6100. OK. Så har vi oprettet en euro bankkonto. Hvis man eksempelvis skulle bogføre en finansklade, hvor vi har modtaget en indbetaling, så skal man sørge for, at det bliver modtaget i euro. For at gøre dette, skal man sige højretryk og vælg kolonner, og sørge for, at man finder valutakode og tilføjer. Man kan med fordel samtidig rykke den op ved siden af beløb, så de står ved siden af hinanden. Vi skal genstarte finanskladen, før det træder i kraft. Nu kan vi vælge valutakode, euro, og sige, at vi har muligvis fået en indbetaling på 200 euro. I modkonto er det vigtigt, at man vælger opslag, bankkonto, og vælger den pågældende bank, vores eurokonto. Således er billedet klar til at bogføre. Kladen er bogført. Går vi tilbage til banken nu, vil man med det samme kunne se, at vi har fået en saldo på 200 euro, som svarer til lige under 1500 danske kroner ifølge valutaen indtastede systemer. Her er der mulighed for at lave nogle udtræk både på saldo, for at se, hvornår er det indkommet. Man kan gøre det på dagsbasis, ugebasis, hvad man har lyst til. Og man har også mulighed for at udskrive en detaljeret råbalance for bankkontoen. Hvor man kan følge udviklingen af kontoen, både i valuta og i danske kroner. Fordelen ved at anvende bankmodulet er, som man kan se, at man hele tiden har styr på den aktuelle valuta, samt den danske værdi af kronen. Bruger man en dansk bank eller dansk konto, har man også mulighed for at sætte det op til automatiske betalinger, så længe det kun er i danske kroner og til de gængse danske banker, så man også slipper for det arbejde. Det kræver også, at man anvender en bank i stedet for finanskonto.